Hej og velkommen tilbage. I dag skal jeg vise dig, at man faktisk godt kan få fedt tøj, der er bæredygtigt. Jeg har taget dig med til en butik, der hedder Restrest, der ligger på Nørrebro Guldbergsgade. Det er en butik, der har samlet alle mulige gode ting. Det kan være bæredygtighed, det kan være social ansvarlighed, det kan være respekt for alle de ressourcer, der er ude i verden, det kan både være ordentlige arbejdsforhold osv. Så det er ikke bare en bæredygtig butik, men det er en butik, der er bygget op omkring at opføre sig ordentligt over for miljøet og over for andre mennesker. Jeg har taget dig med i omklædningsrummet, fordi de har selvfølgelig også tøj. Det jeg har på her, det er faktisk lavet af hende, der hedder Johanne Rubenstein. Johannes tøj er sådan set ikke 100% bæredygtigt, men det jeg synes, der gør hendes historie interessant, det er, at hun sidder i sin lille butik i Indre By og tegner alting. Og hun sørger for, at produktionen bliver lavet i Tyrkiet, og der er ordentlige arbejdsforhold. Så på den måde har hun også en eller anden form for social ansvarlighed i hendes arbejde. Johanne draperer sit tøj, og det kan du faktisk bedst se, det er derfor, at du den her kjole på. Hun står ikke som sådan og klipper. Hun hænger et stykke stof op på en dukke, og så står hun og draperer det. Det gør, at den her kjole både giver mig talje, den giver mig barm, og den gør også, at min mave er herinde under og forsvinder lidt. En anden smuk ting, Johanne er kendt for, det er hendes signaturjakker. Den er sindssygt dygtig til at finde materialer. Jeg ved, hun tager til Paris 2 gange om året, helt alene, og så går hun rundt dernede i dagevis og finder metervarer. Men det, som jeg så godt kan lide ved hendes ting, det er, at det kan tåle at blive indvendt. Hun har så fine detaljer og fine stikninger. Den her er fin med jeans. Nu bruger jeg den ude på den her kjole, som du lige så før. Men dybest set er den også fed bare med en t-shirt og et par jeans, fordi den er simpelthen så enkel og kinesisk. De her 2 skønne mærker vil jeg også bare lige vise dig. Amor og så Ayayo. Og det er fordi Ayayo er blevet mega hot overalt. Jeg vil også bare have, at du ved, at det findes hernede. Det hedder slow fashion, har jeg lige lært. Slow fashion betyder egentlig, at de ikke har kæmpe produktion af kørende. Og det gør, at der ikke skal så meget overforbrug til af alverdens ting og sager. Plus, at de har kortere kollektioner og mindre kollektioner, og tingene bliver ikke nødvendigvis meget dyre af. Jeg tror, det er ikke... Altså, jeg tror ikke, det er siden 1986, at en sweatshirt har været så moderne, som den er lige nu. Hvis du har købt den der lange blomstrede nederdel, eller stribet, eller prikket helt til gulvet, helt uformelig nederdel, og du ikke ved, hvad du skal have på til, så skal du tage den her på til. Det gør dig ikke slankere, men det gør dig pismodern. Det var et besøg hos Restrest, en dejlig fashionabel butik i Indre København, som viser det bedste bud på både at være fashionable og sustainable. Som du kan se, står jeg her med Mild. Det var den makeup, jeg har lavet en anmeldelse af på bloggen for ikke så længe siden. Og du har stadigvæk mulighed for enten at gå ind på deres webshop eller komme fysisk her i butikken Restrest og bruge den kode, jeg lægger her, så får 10%. Jeg går meget højt op i, at de ting, jeg køber, er ordentlig kvalitet. Jeg går ikke 100% op i, at det hele skal være bæredygtigt, men jeg går rigtig højt op i, at jeg altid er lykkelig for det, jeg køber. Og det kan man blandt andet sørge for her. Vi skal passe på hinanden og på miljøet, men vi skal også sørge for, at det, vi køber med hjem, er noget, der gør os glade. Tak for nu.